hjælper den lidt. De har ikke hus heller. Hej, det er godt! Dian, nu kommer du til at komme ned på kronen, for min far han ligger og slås med en vildt fremme mand ude på gaden. Hop op på bagagefæren til landbetjenten. Så kører de derned. Der lå sgu også to mænd og rode rundt ude i randenfængen. Så siger betjenten til Torbjørn, hvem af dem er så din far? Jamen det er det, de slås om for fanden. Og sådan har han altid haft ballade med politiet, det må jeg sige, men det vender vi nu tilbage til lidt senere. Først så skal vi have en vise, som er skrevet på 18 forskellige sprog. Vi slupper den på dansk, vi har en chance for at forstå alle sammen. Den lyder sådan her. Jeg havde engang en båd med sejl og råd for køl. Men det er så længe siden, så længe siden. Sorø, Ringsted, Slagelse, der siger de altid Ed og Rølmo. Det giver Ed og Rølmo ikke at høre, hvor er det der? Og ned mod Nykøbing Falster eller Falster og Lolland, der siger de altid Det og Nene. Ja, Det og Nene er sjovt. De siger Det og Nene til alt. Fyn! Det er nok det eneste sted i Danmark, hvor man har et dyr med ét bogstav. Det er en G. Og så siges det, at Danmarks klogeste pige, hun bor på Fyn. Hun hedder Jette. Det er lige meget, hvad man spørger en fynbo om, så siger de, at det vil Jette nede. Ja, jeg ved godt, den er svær. Og så her i Jylland, så lige meget om det er nord, syd, øst eller vest, alle jyder siger, at det er godt nok træls. Ja, ikke rigtigt? Det er kun jyderne, der siger, at det er træls. Det er sat med træls. I har godt hørt, hvordan man definerer ordet træls, ikke? Jeg kan prøve at lave et billede for jer. Hvis nu I forestiller jer en ung skolelærer, som kører ud af landevejen i sin gule 2CV, hvor der står modatom på bagsmækken. Og han har sådan en islandsk sweater på og ryger på en hjemrullet cigaret, hvor der er en lille smule jazz-tobak i. Og pludselig så bliver han overhalet af 10 motorcyklister fra Hells Angels. Og det er sådan en dejlig dag, så han vil godt give dem sådan en dut i hornet og sige god tur, god tur, gutter, ikke? Så de kører forbi, og han dutter i hornet, og så sætter hornet sig fast. Det er træls. Det er sat med træls. Men
Nede i Nykøbing Falster, hvor jeg bor nu, der har vi sådan en legende. Han lever desværre ikke mere, så er der ikke nogen levende legende, men han hed Rasmus. Og Rasmus, han var lokomotivfører for DSB, og samtidig så var han en meget ivrig fagforeningsmand. Det gjorde altså, at han gæstede sit hjem sådan lidt sjældent. Så en dag han kommer hjem, så siger konen, ja nu vaskemaskinen, nej altså gå i stykker, hvordan kan være den for kogeprogram eller skølprogram eller navn som helst, der er en total gø. Ja, det er skudt nu med at gøre til Rasmus. Jeg lå på tivfører, jeg er skudt elektriker. Så tog han ud og fod med DSB, så kom han hjem nogle dage efter og siger hun, nu telefonen er altså også gået i stykker, den kan hverken ugenbys eller indenbys eller noget som helst, der er en total dø. Ja, det er skudt nu med at gøre til Rasmus. Jeg lå på tivfører, jeg er skudt telefonmontør. Så tog han ud og fod med DSB, så kom han hjem igen, så sagde konen, nu har jeg fået lavet vaskemaskinen. Og jeg har også fået lavet telefonen, og det fungerer nok så fint. Men det var da godt, konen, hvordan klarer du det? Jeg spurgte naboen. Her er det der nemme at fikse på fingrene. Nå, hvordan klarer det sådan praktisk, konen? Jamen, jeg spurgte, om han ville have en time i soveværelse eller et stykke lavkage. Hvad siger du, konen, så gerne om for fanden et stykke lavkage? Nej, gud gjorde jeg det ej. Jeg er hjemmegående husmor, og jeg er skudt konditor. Jeg stod og tænkte på bag scenen i eftermiddags. Jeg tror nok, det er 15 år siden, eller sådan noget, jeg var herovre på den her scene og optrædte sidst. Det var sammen med Bakkens Trille. I kender godt, kammerat. Kunne jeg godt have kørt det udenom, mand? Så kiggede han lidt på hende, så sagde han, ved du hvad nu? Jeg var fanden ikke sikker på, at jeg havde benzin nok. Jeg skal søge en vise for jer, inden vi skal fortælle lidt om Torbjørn, og det er sådan en god gammel Ivar Taube-vise, som jeg ved, I kender. Som jeg spiller i S-dur. Så hvis I kender den, så må I nynne, gynge, eller hvad I har lyst til, at tage naboen under armen. Det er jo så moderne at komme hinanden med. I Øresunds havn på en blomstrende ø, hvor bølgerne klukker mod strand, og sivende vuggerne slået ø, det lufter imod vej iblandt. Ja, der sidder jeg ude på Østhusets bænk og kigger på mågernes pragt. Selv vandrer jeg sændigt min kaffe med snaps til passende styrke og smag. Harmonikas spil sætter hjertet i brand, for sådan en blå sommerdag. Jeg er som en dreng, selvom farfar jeg er. Jeg ungdommen bobler i mig. Det bliver bare værre med al rum det der. Som med pigernes leg. Se morgen i næbet, en sild nu den fik, men jeg fik en arm om min hals. Å evige ungdom, så hurtigt du gik, spil op, for jeg vil danse en vals. Det bobler de syder fra skov og fra sø, i nat skal være den gæst. Så vinder en blomstrende ved din varm, det dunkelblå vind stille fjord. Og juli, at skumringen smiger sig varm, til sovende busken til jord. Min fin, du danser så lyttende tysk, og tænker om jeg er en trold. Din skæv og din varmige hånd mod mit bryst, og valsen fortoner i mål. Men hej alle venner, der gæster min ø, jeg er både sober og klog. Men om morgenen bryger, skal jeg vinde mit hø og sætte min mad ind på mål. For tag dig nu
alt det her ballade med politiet. Og det er sandt. For han flyttede tilbage til Pandrum, så fik han en ny nabo. Og den her nabo, han var politibetjent, han sad altid inde i køkkenet og sludrede med Torbjørns kone, Tove. Og så en dag, han kommer ind i huset, uden de havde opdaget det, så står han ude i gangen og lytter til, hvor de sådan snakker lidt om. Og så siger Tove til naboen der, nabo, nu vil jeg gerne stille dig en spørgsmål. Men du skal love mig en ting, du svarer 100% ærligt. Jamen det vil jeg gerne stille. Hvor gammel er jeg? Ja, hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvis jeg sådan skal bedømme efter de øjne, så vil jeg tro, at du er 23 år. Skal jeg bedømme efter dit barn, så vil jeg tro, at du er 26 år. Skal jeg bedømme efter dit ben, så vil jeg tro, at du er 18 år. Du sniger mig. Så kunne Torbjørn ikke nære sig mere, så trædte han ud i køkkenet og så sagde han, hold din kæft, kone, og giv manden en chance for at lægge palten sammen. Så blev det sgu skændt. Det er rigtigt. Lige på stedet. Konen, hun fik bilen. Der var slet ikke diskussion. For Torbjørn, han var ind på sådan en servicestation 14 dage før, så siger han, har de et oliefilter til en Lada? Nej, det har vi sat med ikke. Vi har heller ikke sten til engangslightere. Så gik det ikke så lang tid, så røg han ind i en politibetjent igen. Det var også oppe i Pandrup. Han kørte 120 igennem flyet, så stoppede betjenten efter ham ude med slikpinden og siger, kan du lige komme ind til siden? Så satte han sgu farten op til 150. Betjenten efter ham ude med slikpinden. Så satte han farten op til 200 km i timen over for rødt. Så blev betjenten trodset. Blå blink og sirene og det hele på. Endelig får han Torbjørn ind til siden. Så siger han, Torbjørn, din store idiot, hvor fanden er du ligger og kører? Lige et øjeblik, sagde Torbjørn. For en uge siden stak min kone af med en politibetjent. Nu troede jeg fandme, I ville være hende tilbage igen. Så nu er de jo blevet unge her. Så har han fundet sådan en kæreste op i Hirtshals. Og hun bor i det eneste højhus, der er i Hirtshals. Så en aften han var hjemme ved hende og ligger og hygger sig lidt. Og så siger lige pludselig, nu kommer du til at gå, for nu kommer min mand, han er fisker. Han er stor som et hus, så du må ud af vinduet. Ud af vinduet, siger Torbjørn. Du bor på 13. etage, så sådan det ikke tid til at være overtroet. Så bare se at komme afsted selv. Så måtte han fandme ud af vinduet. Og så fire sig ned ad nedløbfrøret. Så stod hun der kl. 22.30 om aftenen. I bare røv og ingenting. Og det er tæske ned med regn. Jeg tænkte, hvad skal han nu gøre? Pludselig kom der sådan, hold kom i løbende. Så tænkte han, og løber sgu med dem. Så han var lige ind i midten, og så løb de helst bare ud af. Så gik det så om et par kilometer, så siger ham manden på siden af, Torbjørn løber, du er til uden tøj på. Ja, så er der ikke noget, der strammer. Så gik det så om et par kilometer det, så siger manden på siden af igen, Torbjørn, løber du altid med preservativ på? Nej, kun når det regner, kun når det regner. Han er sådan en type, der kan lukke munden på enhver menneske, og han kan ikke rigtig snuppe københavner. Det kan han ikke, så må han komme over til København, og så kommer han ind på en værtshus, der sidder sådan en punker. I mindre, så han var helt kronravet, kun her sådan en stribe ned gennem hovedet her. Der havde sådan en karseklip, sådan en indianerstribe. Der var en gul tot, og en rød, og en blå, og en grøn tot. Og Torbjørn, han stod sådan og kiggede lidt på ham, så siger han punker der. Hvad fanden glod du på, mand? Har du aldrig fortalt dig noget i dit liv, så du har fortrudt mig? Så sagde Torbjørn, jeg er fortrudt, jeg ved ikke rigtigt. Jeg har engang kommet til at voldtage en papegøje. Du stod her og tænkte på, om du kunne være min søn. Er sådan nogle små udfald i den her? Nå, mine damer og herrer, der står et glimrende orkester heroppe, som keder sig, mens jeg fortæller historier. Så jeg synes, vi skal benytte os lidt af, at de står her. Jeg skal slutte min lille afdeling af underholdning her, og det skal jeg gøre sammen med Jørgen Aas glimrende parkorkester. En gammel swingklassiker, som hedder On the Sunny Side of the Street. Og den ved jeg, I kender, så der kan I jo klappe lidt med, eller danse med naboen, eller hvad I nu har lyst til. Mine damer og herrer. Grab your hat and grab your coat. Leave your memories on the doorstep. Just
street. And you eat now bitter left, and the heavy tune is your step. Life can be so sweet on the sunny side of the street. I used to walk in the shade with all the blues on the parade. I am not afraid. This rover, rolls over. If I never had a step, I'd be rich as Rockefeller. Gold dust at my feet on the sunny side of the street.